Mit navn er Emil Ockels. Jeg er 24 år gammel, og jeg er paddelspiller på det danske paddellandshold. Mit yndlingslag i paddel er smash. Det er det, fordi det er bare et godt slag at have, og et godt slag at kunne bruge på de rigtige tidspunkter. Og det kommer mig meget til gode i de fleste kampe. Jeg vinder mange bolde på det. Det er i hvert fald et slag, som der er mange, der frygter omkring mig, tror jeg. Når man spiller mod mig, jeg modtager som regel lige så mange lob, som mine makkere gør, når jeg spiller med dem. Men jeg træner nok 3-5 timer om ugen. Ikke nok, tror jeg, i hvert fald ikke i forhold til, hvor mange andre gør. Jeg træner sammen med førsteholdet hernede i boksen, som så er rykket ned nu, men derfor er det stadigvæk førsteholdet. Så det er Elholm, når han har tid en gang imellem, og de andre soldater på holdet. Jeg træner fast en gang om ugen med Nikolaj Søgaard, som også er juniorlandstræner, og mine tidligere makker også. Vi har en fast træning hver uge. Nogle gange er det så også op til turneringer næste gang. Det fedeste ved at spille paddel, det skal sige noget, som der ikke er nogen, der plejer at sige. Så synes jeg, det er at tabe. Men det er lige så meget som i konkurrence i det hele taget. Det er fedt at tabe, fordi man får lyst til at vinde næste gang man spiller. Sådan er det også med paddel. Jeg er helt klart mest stolt af at repræsentere landsholdet. Jeg har været ude 2 gange nu til forskellige slutrunder, og det betyder meget. Så det er også derfor, at det betyder ikke så meget, at jeg blev udtaget igen, fordi jeg blev fravalgt sidste gang. Det var lidt et nederlag, kan man sige. Så det var noget, der gjorde, at jeg blev motiveret for at træne noget mere og vinde noget mere. Den sidste store turnering, det er DBF 1000 på Hjarten for nogle uger siden, sammen med Niels Geiro. Mig og Niels spillede en rigtig god turnering, og det var jo udendørs på finaledagen i hvert fald. Den første dag om fredagen, der var indendørs, fordi det var dårligt vejr. Så det var sådan lidt en halv-halv. Men mig og Niels spillede ikke halv-halv, vi spillede godt hele vejen. Så det var meget vellykket. Tak, Emil. Selv tak.